Okay, lad os til sidst til at snakke lidt om energi i atomkerner. Jeg har allerede kigget lidt på, hvordan vi kan regne ud, hvor meget energi der kommer ud ved sådan nogle kerneprocesser. Men lad os nu bare koncentrere os om de enkelte atomkerner. Se på energien i dem. Og igen, så er det en god idé lige at sammenligne med, kan man sige, tilsvarende i kemi, nemlig kemiske forbindelser, som på mange måder kan man sige er analog til atomkerner. For at tage et eksempel, så kan vi jo se på for eksempel en kemisk forbindelse som vand, og den bliver jo dannet ud fra H2 og O2, som er grundstofferne, som så danner vand. Og hvis vi lige skal afstemme den her, skal vi lige have total på her, sådan der, så passer den. Der ved vi jo godt, at det er jo altså det, der sker, når man laver knaldgas, altså får brint til at reagere med ilt. Så det giver en masse varme og lyd, og så der kommer selvfølgelig noget energi ud her. E, kan man skrive her. Og det betyder jo altså, at at eftersom der kommer energi ud her, så må energien af det her vandmolekyl, der bliver dannet, den må altså være på en eller anden måde mindre. Hvis energien skal være bevaret igennem den her reaktion, så må vandmolekylets energi være mindre end energien af de her udgangsstoffer, altså de her grundstoffer. Så man kan lave sådan et lille diagram her, som viser lidt ideen her, som har energi heroppe. Og så har vi altså øverst oppe her, der har vi så vores grundstoffer, skal man sige bestanddelene i det her sådan vandmolekyle. Og så længere nede her har vi så selve vandmolekylet, som altså har en lavere energi. Og den her lavere energi, som den har, det er altså det, der så giver anledning til, at der bliver frigivet noget energi. Og den her energiforskellen her, kunne man så kalde for, det er sådan en slags bindingsenergi, altså den energi, der ligesom kan man sige frigives ved, at de her bindinger, som der bliver dannet H2O mellem H og O, de altså bliver dannet. Og hvis vi sammenligner det med atomkerner, så kunne man lave præcis det samme, hvor vi i stedet for nu har vi ikke nogle grundstoffer, nu har vi nogle simpelthen nukleoner. Der kunne man jo for eksempel kigge på dannelsen af heliumkernen, som altså bliver dannet ud for to eller fire nukleoner, nemlig to hvad hedder det, protoner og to neutroner. Ups, skal lige lave dem rigtigt. 1 og 0. Sådan der. Og det giver så anledning til dannelse af en heliumkerne. Sådan der. Og den her proces, den frigiver igen en masse energi. Ligesom dannelsen af en kemisk forbindelse ud for bestanddelene, kan man sige. Og det vil sige, at hvis vi ser på vores heliumkerne i forhold til de frie nukleoner, som man starter ud med at have, som er, vi altså har her. Jamen så har den her sådan, heliumkern har altså en lavere energi. Og igen, så kan man sige, at det er altså den energi, der så at sige frigøres ved den her binding af de her nukleoner. Og det er også en slags bindingsenergi. Og bindingsenergien her, det er altså som sagt, ligesom faktisk ved den kemiske forbindelse, så er det altså en energi, der frigives ved dannelsen af de her forbindelser, det vil sige, det er så også den energi, som der skal til, hvis man så at sige skal frigøre, hvis jeg for eksempel vil frigøre mine hydrogener og oxygenatomer fra hinanden, og på samme måde, hvis jeg vil frigive nukleonerne i helium, så er det den energi, der skal til for at bryde den her binding her. Okay, så skal måske også lige sige, at de her, der er selvfølgelig forskel på de her to bindingsenergier. For sådan en kemisk forbindelse, der er den her bindingsenergi typisk i størrelsesorden elektron volt.
Hvorimod at hernede ved kernerne, der er altså meget større kræfter på spil. Der er der altså mega elektroner, der er altså million af elektronvolt, i stedet for vi taler om. Og spørgsmålet er så, kan man regne på den her sådan, bindingsenergi her? Det kan man godt, fordi at man ved jo, at hvis man koncentrerer sig om atomkernerne, at så er masseenergien bevaret. Og det vil sige, at massen før og efter samme energien skal være bevaret. Og eftersom at der jo altså frigives noget energi, så må der altså nødvendigvis tabes noget masse. Det vil sige, at den her heliumkern her, den bliver simpelthen nødt til at være lettere end de her oprindelige nukleoner til sammen. Og det kalder man også for massedefekten. Så det vil sige, at det er simpelthen det tab i masse, der opstår ved, at de her nukleoner binder sig sammen, danner en atomkern og så frigør energi. Og kan man regne den ud? Jamen det kan man godt. Man tager simpelthen bare, og så siger man, hvor meget de her sådan, nukleoner de vejer til sammen. Det vil sige, at man tager altså Z, det vil sige antallet af protoner, gange med massen af en proton, plus antallet af neutroner, N, kalder vi det nogle gange, gange massen af en neutron, og så trækker vi massen af, hvad hedder det i det her tilfælde, heliumkernen, det vil sige massen af den pågældende kerne, der taler om, trækker man simpelthen fra. Og så har man simpelthen det tab, der er i massen her, som altså er det, der er blevet omdannet til energi, den her bindingsenergi. Og jeg skulle måske også lige sige, at det her store N, det er jo altså antallet af neutroner. Og det vil sige, det kan man altid regne ud, fordi vi ved, at samlet antal nukleoner, det er jo lige med antal protoner plus antal neutroner. Og det vil sige, at hvis jeg skal finde N, så kan jeg altså altid finde det ved at sige det samlede antal nukleoner. Det har jeg jo altid det øverste tal her, minus Z, så kan jeg finde N. Og hvis jeg lige ser konkret på det her eksempel, i forhold til det, vi tegner op med helium, så i det her tilfælde, så vil der så skulle stå total her, fordi der er to protoner, total her, fordi der er to neutroner, og massen af protoner og neutroner, den her heliumkern, vi altså kunne slå op i databogen, så det er altså databogen, her vi skulle bruge her, og her, og til sidst her, sådan der. Okay, så lad os prøve at se, om vi også skal omregne det til energi. Der ved vi, når der tabes noget masse i her kerneprocesser, så er det jo altså fordi, at det omdannes til energi, og det kan vi regne ud ved hjælp af Einsteins formel. Så vi kan regne bindingsenergien ud her i bind. Det kan vi altså regne ud ved at tage massedefekten, som vi har fundet før, og så gange med C i anden lysets hastighed. Og for at slippe lidt omkring sådan en beregning, så har vi også god gammel omregningsfaktor, som jo altså fortæller os, at hvis jeg har en unit masse, der omdannes til energi, så ved jeg, at så omdannes en unit altså til 931,4942 megaelektronvolt. Så det er en smart omregningsfaktor at have. Den omregningsfaktor er i øvrigt ret nemt at udlede, så lad os da lige gøre det. Så det man gør er simpelthen bare, at man sætter en unit ind i Einsteins formel. Altså E er lige med masse gange C i anden. Og så sætter vi simpelthen en unit ind. Og så omregner vi. Vi skal for at regne den her tilsvarende energi ud, skal vi lige omregne til S-enheder, så det vil sige, at vi skal altså gange den her ene unit her, skal vi gange med, hvor meget det svarer til kilogram. Og der ved vi, at en unit svarer til 1,66 gange 10 i minus 27 kilogram. Og så skal vi så gange med lysets hastighed i anden, det vil altså sige 3 gange 10 i 8 meter per sekund. Og det skal vi tage i anden. Så får vi det ud af S-enheder i joule. Hvis vi nu gerne vil have det i megaelektronvolt, så har vi selvfølgelig også en omregningsfaktor der. Og der ved vi, at
1 elektronvolt, det er jo altså svaret til 1,602 gange 10 minus 19 joule. Og det vil altså sige, at hvis vi skal have 1 mega elektronvolt, så må det jo altså svare til 1,602 gange 10 minus 13 joule. Og den skal vi jo altså så lige dividere med her, for at få det ikke i joule, men i mega elektronvolt. Så 1,602 gange 10 i minus 13. Og så får vi det ud i mega elektronvolt. Laver man den her beregning, så skulle man meget gerne få noget med de her 931 mega elektronvolt, som en unit altså svarer til energi. Har man lyst til at lave en lille opgave med det her, så kan man altså gå ind i bogen, side 152, øvelse 5.2, så kan man så prøve at lave en opgave, man laver en beregning, ligesom den jeg har gjort her. Så lad os prøve at se lidt på energien, bindingsenergien i de forskellige atomkerner. Hvordan ser det ud i forhold til hinanden? Og lad os lave et lille diagram, som illustrerer det. Og det vi gør, det er altså, vi af y-aksen her, der vælger vi energi, bindingsenergien per nukleon, og det er altså fordi, at nukleonerne altid er bevaret i kernereaktioner, så derfor så er det meget smart at vælge det. Og så herude, der vælger vi antallet af nukleoner i kernen. Og det, som vi får, når vi laver det her diagram, det er, vi får sådan en kurve, som går sådan cirka op på den måde her. Og det vi kan se her, det er altså, at hvis vi har de meget lette grundstoffer, så har de altså ikke så stor bindingsenergi, som de lidt tungere grundstoffer har. Det vil sige, hvis man har en eller anden reaktion, hvor man går fra et let til lidt tungere grundstof, så vil der altså være en energigevinst at hente simpelthen op til en vis grænse selvfølgelig. Og grænsen, den ligger her ved det, der svarer til jern 56. Og når man altså bevæger sig her fra lettere til tungere kerner, svarer det jo altså faktisk til, at man laver fusion. Man smelter lettere kerner sammen til tungere kerner, og det er lige præcis det, der er kendetegnet ved fusion. Går man modsat vej fra meget tunge kerner til lidt lettere kerner, det vil sige spalter kerner, det vi kalder fission, så er der også en energigevinst, den er bare ikke særlig stor, men vi kan se, at går vi herudfra og ind mod jern her, så vil vi altså også kunne hente noget energi, bare ikke sådan særlig meget i forhold til. Så den vej her, det er altså fission. I stjerner, der omdannes brintkerner jo til heliumkerner, så det vil sige, at det er også fusion, hvor vi bevæger os opad her. Og på et tidspunkt, hvor alle brinter er omdannet, eller brintkerner er omdannet, jamen, så begynder helium at omdanne til tungere grundstoffer. Og det vil sige, at stjernen kan holdes kørende, så længe der er noget energigevinst at få her. Og der sker forskellige ting med stjernen. Blandt andet stiger temperaturen i midten, og den bliver større og svulmer op. Når vi når herop til jern, så er der ikke energi at hente mere, så kollapser stjernen simpelthen. Og hvis stjernen den er stor nok, så kan der dannes det, der hedder en supernova-eksplosion simpelthen. Ved en supernova, der falder den indre del af stjernen sammen, mens den ydre del blæses af som en kæmpe eksplosion. Man kan så undre sig over, når der ikke kan dannes tungere grundstoffer end jern 56, før hvordan bliver de tungere grundstoffer sådan, som vi altså har i dag. Men det sker altså under supernova-eksplosion. Og en kerne som jernkernen, som vi altså kunne skrive som AZ her, kan altså så reagere med en neutron, hvor vi så får dannet en kerne med en neutron ekstra, og også noget gamma-stråling. Denne kerne kan så efterfølgende lave et beta-minus-indfald, som altså så giver anledning til, at vi får en kerne med tungere grundstof, og selvfølgelig en elektron og en antineutrino. Nu siger jeg tungere grundstoffer, jeg mener selvfølgelig grundstoffer med et højere atomnummer, altså flere protoner. Processen kan fortsætte, og så kan vi altså få dannet grundstoffer, som er endnu højere atomnummer. Processen ovenover her kaldt i øvrigt for neutronindfangning. Og er jo en proces, vi har snakket om før. Og når der er grundstoffer på jorden med højere atomnummer end jern, så må solsystemet være dannet ved resterne af en supernova-eksplosion.
lave opgaven her.